Programmet præsenteres af Oddset. Jonas Bager, du havde fødselsdag den anden dag. Først og fremmest tak for kagen op på menstruationsgangen. Det var så let. Man skal jo pleje sine kontakter. Nogle af de andre siger, at det er for at få lidt ekstra fedterøjspoeng. Er det rigtigt? Nej, det er det ikke. Jeg giver lidt kage til dem i klubben, der har fortjent det, og det fik de ned i spillertruppen, og så får man også op på kontoret, hvis man har fortjent det. Ja, man kan jo ikke spise kage hele tiden, man skal også yde lidt. Det er 2 dage til kampen på FCK. Hvordan står I? Jeg synes, vi står godt. Det var dejligt at få point på kontoen. Det er vigtigt at komme i gang og få et point. Så vil vi rigtig gerne tage de 3 point hjemme mod FCK. Vi har en god statistik her på stadion mod FCK, så det håber vi, at vi kan fortsætte med her. Ja, første hjemmekamp, det er vel også lidt fedt at komme i gang på hjemmebane. Ja, det er rigtigt. Vi har fået dejligt nyt græstæppe, som er rigtig, rigtig dejligt at spille på. Og så håber der kommer mange mennesker. Det er en lørdag, det er kl. 4. Det er et dejligt tidspunkt. Hvordan ellers været? Nu er du ser ud til at være ved at være fastmand på holdet i den der tremands bagkæde. Hvordan er det i forhold til at få bygget relationerne og spille lidt mere kontinuerligt? For det første så er det dejligt at spille kontinuerligt. Det er jo ikke, der er ikke en garanti for at spille kontinuerligt, men jeg synes, det har fungeret godt i den der tremands bagkæde. Vi lukker godt af. Vi lukker få mål ind. Så det er jo også positivt. Og så er det selvfølgelig noget med at finde nogle relationer. Jeg synes, Ager og Inghardt og jeg, vi finder hinanden godt og snakker godt og sådan kender hinanden godt både sådan på uden for banen. Og ifølge Superliga.dk så var du så den bedste af jer 3 mod Sønderjysk. Er de 2 andre enige i det? Nej, jeg ved ikke. Jeg tror hverken de er enige, men jeg er heller ikke selv enig. Men altså ugens hold, det kan man ikke tage fra nogen. Ja, det bliver målt på kampafgørende ting, altså stats derinde, ikke? Ja. Så det er vel meget fair at være i mål på det. Ja, men stats, de lyver jo aldrig, så det jeg tror jeg havde flest afleveringer. Jeg ved ikke, om der var mange, succesfulde afleveringer, men der var i hvert fald afleveringer. Så statsene lyver ikke, så det må vel være fortjent, jeg kom på der så. Og så en god kamp på lørdag, hvor vi holder FCK på fadet der. Ja, det er et rigtig, rigtig dygtigt hold, som sikkert vil komme ud og forsøge at komme med en trodsreaktion oven på måske et skuffende resultat for dem mod AB i parken og et skuffende resultat i Europa. Så jeg tror, de vil komme med en masse power, men det skal vi matche, og jeg synes, vi skal have et rigtig godt resultat med herfra. Så det glæder mig til. Programmet blev præsenteret af Oddset.